Hej og velkommen til den her video. Jeg skal nok komme i gang nu. I dag er det endnu en gang blevet tid til at lave en Ask Me. Og det er flere første Ask Me med 10.000 subscribers. Det er så vildt. Jeg er så sindssygt glad for, at I har givet at subscribe til sådan en mærkelig person som mig, der filmer sig selv på sit værelse. Tak. Vi skal ikke vente for meget, fordi vi har en masse spørgsmål, vi skal kaste os ud i. Kunne du tænke dig? Det står der ikke, nej. Kunne du date en fan? Jeg kunne godt. Altså, fysisk kunne jeg godt date en fan, men jeg gør det ikke, fordi jeg har en kæreste, som jeg er rigtig glad for at være sammen med. Så hvordan er det at være YouTuber? Og det er faktisk et rigtig fedt spørgsmål, for der er mange, der ikke forstår det der princip i, at man sætter et kamera op og filmer sig selv. Det synes jeg bare, at det er sjovt. Jeg synes rigtig tit, at det er vildt fedt at arbejde med at lave YouTube, fordi jeg elsker at producere og lave film. Så jeg kan rigtig godt lide at være YouTuber, og så synes jeg, det er så vildt, at man kan få så meget opbakning for at lave video på YouTube. Hvid, mørk eller lys chokolade. Helt klart sige, at jeg rigtig godt kan lide lys chokolade. Det er bare spotteren, særligt med kiks i. Hvis du var en is, hvad for en is ville du så være? Og så ville jeg helt klart være den der is, der havde sådan en, der lignede en raket, og så var der sådan en lille vingummi, fordi jeg er, den smager godt, og så har jeg altid et eller andet mærkeligt trick i ærmet, som skal forestille den der lille vingummi. Okay, det var bare mærkeligt faktisk. Jeg ved ikke, hvad for en is jeg skulle være. Jeg kan ikke bare godt lide is. Okay, den er mærkelig. Hvis du skulle vælge, vil du så helst være blind, men ikke have nogen arme, eller døv, men ikke have nogen ben? Det er et godt spørgsmål, fordi jeg vil nok have svært ved at undvære armene og være blind samtidig, så vil man heller ikke kunne se noget. Og det vil jeg synes var mærkeligt. Så jeg tror faktisk nok, jeg vil ikke kunne gå, fordi så vil man kunne have kørestol. Og så vil man stadig kunne se. Man vil ikke kunne høre, det vil også være nederen. Men så vil man kunne se alt, og man vil stadig kunne opleve ting, som man ville have meget svært ved, hvis du ikke kunne se, og du heller ikke kunne. Du ville godt kunne gå, men du ville ikke kunne. Ja. Yes, mærkeligt spørgsmål. Prøv at sige, jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Jeg nælede den jo lige første forsøg. Okay, det er når man ikke kigger, den er svær. Holy smoke. Jeg plukker frugt med en brugt frugtplukker. Prøv at sige stativ, stakit, kasket, hurtigt, tre gange baglæns. Hvad var det? Stativ, kakit, kasket. Jeg kan ikke engang sige det rigtigt, når jeg læser det. Kasket, kastiv, kativ. Okay. Kasket, stakit, stativ. Kasket, stakit, kativ. Kasket. Kasket, stakit, kastiv. Stakat, skaskiv, skamiv. Nu har jeg den. Kasket, stakit, stativ. Boom! Nailed it. Så har jeg faktisk også et rigtig godt spørgsmål her. Det er, hvad min mål for 2016 er. Og det ved jeg faktisk ikke. Inden for YouTube vil jeg bare gerne fortsætte og se, hvor langt jeg kan komme med det. Fordi jeg synes, det er en vildt fed hobby. Og med mit band, der kunne det da være fedt at komme ud og spille på nogle store scener og nogle festivaler og sådan noget. Men som sagt, man ved det jo ikke altså. Så har jeg et spørgsmål her. Hvor lang tid har du været sammen med din kæreste? Og vi har faktisk været sammen i rigtig lang tid. Fordi vi har til den 1. juni, der har vi været sammen i 3 år. Jeg vil ikke skifte den ud for nogen, så jeg meget tilfreds med at være sammen med en. Så har vi et spørgsmål her til, som jeg faktisk synes, har tænkt rigtig meget over. Og det er, om jeg helst vil være blind eller døv. Og jeg vil faktisk nok helst være døv, fordi det der med oplevelser, man kan se ting, og man kan forholde sig til ting på en anden måde. Det bliver rigtig mærkeligt, at man ikke kunne høre stemmer, fordi man genkender stemmer, og det. Men at kunne se folk, vil jeg tror, jeg vil have rarest ved. Også særligt fordi jeg fotograferer, så vil jeg kunne se landskaber og billeder og sådan noget. Så er der en, der spørger, om jeg ikke vil lave et meetup, og det vil jeg sindssygt gerne. Jeg kunne mega godt tænke mig at møde jer, se hvem det er, der gider at følge sådan en mærkelig dreng som mig, der bare laver videoer. Så jeg skal bare have fundet ud af, hvordan jeg gør det. Det kan være, at jeg skal gøre det med en anden YouTuber, så vi kan få nogle flere af jer med. Men det vil jeg helt klart tage til overvejelse, for jeg kunne rigtig godt tænke mig at møde nogle af jer. Med hvem og hvordan vil du overleve en zombie-apokalypse? Det er faktisk et godt spørgsmål, fordi at det er et svært spørgsmål jo. Hvordan, så vil jeg helt klart finde et eller andet sted, jeg kunne holde til. Måske et sted, der var svært at komme hen til for sådan en zombie eller noget. Og så bare have en masse våben.
have nogle bat, have nogle geværer, lave nogle fælder. Ligesom det der alene hjemme, de der film, så bare lave sådan et crazy sted, hvor det bare var umuligt at komme ind, og så bare stå der og vente, og så bare, okay, når man så skulle have mad, så skal man... Den er svær. Det kunne faktisk være fedt, hvis man var mange, og så bare sådan en gruppe, der skulle beskytte sådan et sted. Det kunne være vildt. Så har vi det sidste spørgsmål, som selvfølgelig også er et mega fedt. Vil du helst have et babyhoved, eller have babyben? Uanset hvad, vil det være så mega mærkeligt, at man ikke engang kan forholde sig til det. Enten så vil man have sådan et sådan mærkeligt for kort lem. Det er faktisk, det vil jeg faktisk helst. Jeg vil faktisk helst have et babyben, og så eventuelt få det amputeret, så det ikke bare var. Og så få en protese. For hvis du har et babyhoved, så får du ikke bare en protese eller et større hoved eller noget. Men et ben vil man altid godt kunne sætte på fake ben. Så jeg vil nok helst have et fake ben, fordi jeg tror et babyhoved, det vil være mærkeligt. Uanset hvad. Ja, det var så også alt for den her video. Hvis du gerne vil have dit spørgsmål besvaret næste gang, så husk at smide det ned i kommentarfeltet. Og så kan det være, at det er dit spørgsmål, der kommer med i næste video. Og så håber jeg bare, at I vil blive ved med at se med på min kanal og subscribe og like min video og alt det, I gør. Jeg er så sindssygt taknemmelig for, at vi har ramt 10.000. Det er så vildt. Og så ses vi egentlig bare til næste video på søndag. Tak fordi I så med. Vi ses! Det var et lorteklap.